Hej YouTube. Vi er, Det er Cockadooch. to drenge, der bare sidder og spiller. Det er Patrick på film, det her. Ja, Så I går ind og adder ham på Facebook, ja. og så går I ind på min. Så jeg hedder så Patrick Markel og Jeg hedder Mik Larsen. Mik her, min allerbedste ven her på YouTube-kanalen. Ja, for helvede. Og så er jeg det er mig. Jeg er simpelthen så fræk med det. Ligner kraften Ole Henriksen, mand. Tak for Og så, det er min mave, det der. what the fuck? Det er min mave. Det er mig. Ja, et tip for en flad mave, Mik. Husk det. Så er der sådan en video her, den er her fed, du skulle... Mega sejt. Vi lægger et link i description, så... Han hedder... Hans YouTube, den hedder Jens Forum. Så der kan I bare gå ind. Og så vil vi spille alle mulige spil. Og vi får begge to Borderlands i morgen, som vi vil spille sådan primært lige i starten. PT. Og så spiller vi World of Warcraft og sådan nogle, og Minecraft kommer jeg også til at spille meget. Og hvis I har nogle spil, som I gerne vil have, vi spiller, så læg en comment og sådan noget lignende. Det skal helst være gratis. Ja, fordi jeg er ret fattig indtil videre. Ja, hvis det er, så vil vi prøve at crack det. Ja. Så, men det skal være computerspil, fordi vi kan ikke optage vores PlayStation. Desværre. Men og vi vil også spille Amnesia. Selvfølgelig. Det er fedt spil. Totalt creepy. Men sådan er det. Sådan er det. Og vi er her stor fan af PewDiePie. Men nøgne med. Det er der ikke. Og ja, det er så det faktisk. Og så er vi Spotify. Ja. Det er perfekt. Det er ja, men vi ses næste gang YouTube. Ja, for helvede. Hej.